Mit navn det er Søren Lykke Sommer. Jeg arbejder hos KimAxdal. Hos KimAxdal har vi brugt ZEPRO-lifte i hvert fald 30 år. Vi har valgt ZEPRO-lift, fordi det er en utrolig høj kvalitet, og fordi ZEPRO-liften er let at vedligeholde. Min erfaring med den nye ZEPRO-slædelift er god. Den er stabil, robust og let at betjene. Den sparer mig for rigtig mange kræfter hver dag. Jeg vil gerne anbefale ZEPRO-lift, fordi de har en høj kvalitet og stort servicenetværk, og de kan hjælpe os 24/7.